Velkommen til det her pressemøde forud for den næste Nordic Fight Night, som finder sted den 20. juni i Ballerup Super Arena. Hovednavnene er Patrick Nielsen, Micke Nielsen og Dennis Shalan. Og udover de tre herrer, som repræsenterer det bedste, vi har i dansk professionel boksning, så har vi brødrenes manager Simon Lund ved bordet. Vi har deres træner Joey Gamache, og selvfølgelig promoter Nisse Sauerland. And yeah, over to Nisse Sauerland to talk us through tonight's action in Ballerup. Yeah, it's great to be here. It's great to be putting on another great event. I don't expect any unannounced visitors. You never know, Rudy might pop in a minute. Yeah, the 20th of June, Danish Dynamite, the very best in Danish boxing, professional boxing. You know, headlined by Patrick here. He's fighting against Charles Adamu, defending his WBA international title over 12 rounds. Adamu is a very tough opponent. He's taken the likes of Carl Froch the distance in a close fight, and fought George Groves, and to name but a few. And we also have Dennis Island, our featherweight hope. He'll be taking on Sergio Prado of Spain in a 10-round contest. Another tough step up for Dennis, who we expect a lot out of. And, you know, he's one of our great hopes. We also have Mickey coming back in an 8-round contest. Opponent to be announced shortly. You know, as we know, Mickey's you know, for such a young guy, he's you know, he's made great development, and you know, every fight he gets better. He's of course been out with a bit of a chest infection, but we're hoping he's going to come back stronger. And you know, like I said, we're presenting the best of Danish boxing, Danish Dynamite, same night that Denmark challenges Germany in the under-21 football. So you know, it's a great sporting evening. And, back to you, Peter. Ja, Patrick, du er tilbage efter din pointsejr over Ruben Acosta. Og hvad tænker du om din kommende kamp og kommende modstander? Jeg glæder mig utrolig meget til den her kamp. Nu har jeg heldigvis lidt længere tid at forberede mig på, og det skal nok resultere i, at det bliver en fremragende kamp for mig. Det er din tredje kamp i Super Mellemvægt. Hvor godt føler du dig efterhånden hjemme i din nye vægtklasse? Jeg føler mig rigtig godt tilpas. Det er, jeg skal smide alle de kilo, sådan en 10 kilo, den er hård at sluge. Og det har jeg smidt hver gang jeg skulle ned i mellemvægt, så det er rigtig fedt, at jeg ikke skal smide så mange kilo. Og hvor meget mere kan fansene forvente at se af dig i den her vægtklasse? Helt klart meget mere. Jeg føler, det at jeg har halveret kiloerne, og det gør bare, at jeg er blevet det stærkere, og det har jeg tænkt mig at vise igennem mine kræfter og min vilje med styrke. Der venter potentielt set nogle store kampe ude i horisonten for dig, som for eksempel en kamp mod Rudi Markussen. Hvad tænker du, kan du skille tingene ad? Ja, det kan jeg sagtens. Jeg gider slet ikke tænke på Rudi Markussen lige nu. Jeg har min kamp her den 20. i Ballerup, og det er det, jeg ligesom tænker på. Alright, and Joey Gamache, what is your take on Patrick's fight? I'm excited about it. Patrick's number 4 in the world in the super middleweight division of WBO, and ranked in the other organizations, as well as Mickey's number 5. We're excited about that. Patrick's got a good opposition. This guy's been the distance for Carl Froch, a real good fight, close fight. Mickey coming back, looking great all the way around. They're training good, prepared, and anxious for this fight to come up. And how do you see Patrick's development in new divisions? Much better. At super middleweight, he was killing himself making middleweight, and this is the division that he belongs. There's no question about it. Some guys can move up and it can affect them, and some move down and it can affect them. But this is a great move for Patrick, just because being at his age and struggling to make weight, now he can be at his regular weight. So it's a big advantage for us to Patrick to be himself. Thank you. Tillykke med prisen som årets bokser 2014. Hvad betyder det for dig? Jamen, det er rigtig fedt at få sådan en anerkendelse. Og ja,
giver bare en mere blod på tanden. Var det noget, du havde regnet med? Nej, ikke rigtigt. Det var fedt at få det. Og hvad kan folk forvente dig i den næste kamp? Du var syg i den sidste kamp, men kommer nu tilbage igen. Hvad kan folk forvente dig? Jamen, jeg håber, at jeg bliver ved med at udvikle mig, og jeg synes, jeg kommer ovenpå igen på sygdommen. Jeg føler, det var rigtigt at melde sig syg til den sidste kamp. Så bare en god kamp. Så har vi selvfølgelig Dennis Ceylan her også. Du har set rigtig godt ud i dine seneste kampe. Der er nogle store forventninger til dig, og du står over for endnu en stor udfordring her i Ballerup. Hvordan ser du frem til det? Jeg glæder mig som altid til at bare komme op i ringen og vise god boksning forhåbentlig. Det bliver super fedt at komme i ringen igen. Og hvad er dit mål ligesom for 2015, hvis du skal se ud over den her kamp? Jamen, jeg har ikke nogen mål, jeg har ikke nogen drømme som sådan. Jeg lader min drømme gå igennem min træner. Altså, han bestemmer, hvad der skal ske, og op til næste aften til hvad der skal ske med min fremtid. Så det ligger i deres hænder. Jeg gør bare, hvad jeg får besked på. Men du rykker op af de her ranglister, og du rykker tættere på nogle titelkampe. Det må trods alt sætte nogle tanker i gang. Selvfølgelig, altså mit mål, det tror jeg, det er at blive europamester lige til at starte på. Og så må vi tage de større titler, det der nu kommer løbende. Så jeg glæder mig til 18-20 og komme op og vise noget fodbold. About Patrick fighting a title fight again, having a busy first half of the year. Yeah. And everybody is wondering what's happening in September. Well, you know, we've had positive dialogue with Rudy, spoken to him a few times. But like I've said, you know, Patrick's on his own journey, and you know, of course, it's a mega fight, super fight. And you know, judging by the reaction in the press and the reaction from the public, it's a massive fight. But at the same time, Patrick's ranked very highly in all the governing bodies. So you know, if the fight doesn't come off, he's got other options. But you know, I'm confident we can make the fight. Now you're announcing the show in June as Danish Dynamite, and you have 3 fighters here. Yes. Could we expect any other Danes? Yes, Rashid Kassim will be fighting on the show. Okay. Yeah, maybe a couple more names, but let's see. Is Katab taking a break right now? Katab's taking a little bit of time off, just doing a few tests to see, you know, what happened in the last fight. No one understands. It's a mystery because he was looking great, looking strong, and then suddenly his, you know, I don't know, something gave up in his body. It was nothing to do with the fight. It was just something in him. Nu skal du bokse din 3. kamp allerede i år. Det er forholdsvis aktivt for. Ja. Hvordan træningen har gået siden sidste gang? Fordi det er jo ikke ret lang tid siden du boksede sidste gang. Har du overhovedet holdt pause? Det har jeg faktisk ikke. Jeg har holdt mig i gang lige siden, fordi som sagt, så har jeg i virkeligheden så har jeg ikke haft så lang tid forberedelse til begge de her kampe. Hvor sidste gang der havde jeg 2 uger, og den der har jeg bare fra sidste kamp af, og så til næste kamp, ikke, den 20. Så i virkeligheden så gælder det bare om at holde sig i gang, og vi kører på rigtig højt plus lige nu, så vi håber på at blive klar. Betyder det så også, at du også kan være klar den i starten af september? Ja, selvfølgelig. Hvis det er roligt, så ja. Ham her, du skal møde Adamu. Har du fået kigget på ham? Der har jeg faktisk ikke, jeg har ikke vidst, hvem jeg skulle møde for i dag, og ja. Det er helt nyt. Det er ikke nødvendigt, håber vi. Den der kamp sidste gang var dog meget kort forberedt. Ja. Men han var også en tricky modstander. Det var han var, hvad kan man sige, var lidt han ville for det meste ikke bokse. Altså det var ved bare sådan en vildfarensslag, der kom i gang imellem, og jeg synes, jeg fik det bedste ud af kampen, jeg kunne, med den forberedelse, jeg har haft, og den modstander, som virkelig var rigtig akavet, og på en eller anden måde en dygtig bokser, så fik jeg faktisk det, jeg ville ud af det næsten. Hvad kan man lære af sådan en kamp? Akavet bokse, det er noget af det værste at bokse imod, fordi at, og plus han var en puncher, han kunne sagtens slå hårdt, og det var bare vilde mølsling, sving det hele, så det var, det hvad man sådan fik ud af det, det var at undvige lidt, og lære en ny boksestil at kende. Og også det her med lige at holde temperamentet, det der en gang. Ja, jeg synes, jeg klarede det meget godt, at det løb lidt af med ham på et tidspunkt, der forholdt jeg mig henholdsvis roligt.
Det lignede sådan en spændende kamp, du skulle have bokset sidste gang, da du så måtte melde afbud med sygdom. Ja. Hvordan har du det med, at den kamp er gået i væsk? Altså, da jeg var der, jeg var syg, og jeg følte, det var rigtigt at melde mig syg. Og det var en hård, virkede til at være en hård modstander, så jeg ville gerne være 100% klar. Så det var derfor, jeg ikke... men selvfølgelig er det ærgerligt, ikke? Men sådan er det. Ja. Det er 8 omgange, du skal bokse nu, ikke? Jo. Så det er virkelig lidt, som om du lige skal i gang igen. Ja, lige i gang igen. Har du hørt noget om niveauet af modstand? Nej, endnu. Vi ved ikke lige helt, hvem det bliver endnu. Så, men jeg kommer i hvert fald klar. Hvor meget havde den der sygdom taget på dig, altså, da du skulle i gang med træningen igen? Jamen altså, det var sidste gang, der gik træningen ikke så godt, og det var hårdt at træne med sygdom. Og nu føler jeg, at det går meget bedre allerede nu. Men der var lige noget, der skulle bygges op igen? Ja, lidt. Altså, der holdt mig jo hele tiden lidt i gang, men det var lidt begrænset, hvor meget man kunne, når man var syg. For man kan godt mærke, at det tog på kræfterne.